det onsdag den 19. juni, og den er 20 minutter over 10. Jeg er på vej i Netto lige nu, fordi at jeg skal have handlet ind til at lave tiramisu. Jeg har aldrig lavet det før, og jeg glæder mig sygt meget, fordi jeg seriøst elsker tiramisu. Jeg får det bare ikke så mega tit. Det er for det meste, hvis man har været sådan på en italiensk restaurant, så har de nogle gange haft det som dessert. Nu vil jeg smutte i Netto. Jeg mangler nemlig kun lige at få købt noget mascarpone, så det vil jeg lige smutte hen og købe. Normalt vil jeg sådan heller ikke starte med at lave sådan dessert allerede her kl. 10. Altså sådan, det tager vist ikke så lang tid at lave det, men så skal man så have det i køleskabet i mindst 4 timer, før man kan sådan spise det. Så jeg fandt mit mascarpone, og nu skal jeg bare lige have fundet resten af ingredienserne. Lady fingers. Jeg har de her to sådan små glasfade ting, som jeg tror kommer til at passe. Det dufter sjovt. Jeg vidste slet ikke, at de så sådan havde med sukker ovenpå. Altså spiser folk dem bare sådan rent, eller er det kun til tiramisu? I kan lige se, hvordan en ladyfinger ser ud, hvis I ikke ved, hvad det er. Men det skulle jeg så bare starte med at putte ned i bunden. Ej, det her, det passer jo perfekt. Det passer jo formidabelt. Vi har sådan en her, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, e-cooker, eller hvad det er. Jeg hader bare at bruge den. Altså sådan, Holly, hun bruger den hele tiden, og hun er bare sådan, fordi hun laver tit nudler, så hun bruger den bare. Men jeg er så bange for den, fordi lige pludselig kommer der bare kogende vand ud af den. Skal jeg bare prøve? Altså, jeg kan ikke engang huske, hvordan man gør sådan helt. Okay, jeg gjorde det faktisk. Nu putter vi en teske med top på hernede. Så er det allerede kaffe. Mig, der er impressed. Jeg har aldrig prøvet det her før. Look at my little potion. Altså, jeg fatter ikke, man gider at drikke det her. Jeg var også lidt bange for, at det bliver for meget, sådan så jeg ikke kan lide det, fordi jeg kan jo ikke lide kaffe. Så nu skal jeg fordele 3 æg, sådan så æggeblommerne kommer i den ene, og æggehviderne kommer i den anden. Bum. Bum. Det er den, der står for dessert. Ja, man kan spise resterne. Jeg kommer efter dig, Bisu. Jeg kommer efter dig. Bisu, du er Bisu, du er. Det er hendes yndlingsleje. Det er rundt om bordet leje. Hvor er du? Giv mig den så. Giv mig den så. Jeg føler, at når jeg har den her top på, så ligner det, jeg er nøgen, men det er jeg altså ikke. Jeg tænkte, at nu vil jeg gå ind og rydde lidt op på mit værelse. Jeg har nemlig fået lavet faktisk ret meget om på mit værelse. I går der ryddede jeg så meget op og sådan har sat mine billeder forskelligt i forhold til, hvordan det var før og sådan noget. Så jeg tænkte også, at jeg lige hurtigt kunne sådan vise, hvordan mit værelse ser ud nu, fordi det er faktisk blevet ret anderledes. Til jer, som sådan virkelig følger med i alle mine videoer, så vil I nok godt kunne se en forskel. Altså, jeg har jo nærmest lige fået lavet det her om. Jeg havde jo før de der blade der, men jeg har fået lavet min billedvæg om. Den er ikke færdig, fordi der er stadig nogle af tingene, jeg godt vil have byttet ud og sådan noget, men jeg har fået lavet ret meget om på det, og lavet så den ikke er så sådan stor længere. I går der malede jeg for eksempel også den her ramme hvid, fordi før der var den bare brun, og jeg synes bare, det var sådan lidt for gammelt-agtig. Og så satte jeg også den her op, som jeg selv har lavet af keramik. Jeg har også fået sat den her lille ramme op med sådan to pasfotos, tror jeg det er, af mig og Holly for sådan sygt mange år siden. Må lige se mit ansigtsudtryk. Også Hollys for den sags skyld. Så plejer jeg for eksempel også at have et gulvtæppe her, det har jeg også fjernet. Jeg plejede også at have så mange tørrede blomster til at hænge her, og jeg har haft sådan nogle sjal til at hænge, men nu har jeg bare taget det hele ned. Her har jeg også virkelig fået lavet meget om, altså det ser så anderledes ud her i forhold til, hvordan det plejede at være. Og så har jeg også for eksempel fået den her kæmpe plante, som sådan svinger sig herop. Den plejede nemlig at stå hernede, og så svingede den sig sådan rundt om mit spejl. Men det hjørne, jeg mangler, det er det her over, fordi det er sådan, jeg er tilfreds med plakaterne. Jeg føler, at de her tasker, det ser lidt skørt ud, fordi de er så forskellige. Hernede, der er der virkelig meget rod. Det er for min, da jeg lavede den der closet clean out, så her noget, jeg stadig skal syde ind, for jeg har ikke fået noget at syge det hele ind, og jeg har noget stof, jeg skal have et andet sted hen og sådan noget. Så jeg skulle også lidt i tvivl med den her dør, om jeg skal have taget de her billeder ned nu. Jeg er sådan gået lidt væk fra det der sådan helt gammeldags. Jeg har lige lavet mig noget frokost, og så vil jeg egentlig bare se lidt Paradise Hotel imens. Nu tror jeg altså, at jeg vil prøve at tage det her ned. Jeg ved ikke sådan, hvad jeg så skal gøre med min dør, for jeg føler, at den kommer til at være meget kedelig sådan i hvid. Og jeg tror også, at den er meget sådan beskidt, eller sådan, fordi jeg har haft lavet den om så mange gange, så jeg tror, der er meget sådan, hvor man ikke kan få det af. Men jeg tror, nu tager jeg det ned. Jeg ved ikke, jeg har bare lyst til sådan at lave sygt meget om inde på mit værelse for tiden.
Ja, de hed de her to sider ned. Jeg havde helt glemt, jeg havde de her klistermærker sådan her bagpå. Der sidder også nogle Hello Kitty klistermærker her. Så nu skal den her dør altså bare cleanes totalt. Så jeg håber lidt, jeg kan få den til at se nogenlunde normal ud. Hinanden. Nu smager vi på det, og så håber jeg, at det smager godt, og ikke for meget af kaffe, fordi det kan jeg heller ikke lide, men det skal jo stadig have en smag. 3, 2, 1. What? Det smager sygt godt. Det smager virkelig bare af tiramisu. Jeg var sådan, ej, kommer det til at sådan have en lidt anden smag nu, når man laver det sådan selv? Men det smager virkelig bare af sådan, ligesom hvis man købte en tiramisu. Det her, det bliver min nye yndlings. Jeg kommer til at lave det her så fucking meget. Fordi det var sygt nemt også. Det er mere bare det der med, at det skal stå så længe. Det stod 3,5 timer. Man skal nok lade det stå lidt mere, fordi hvis man ikke vil have det til sig sådan her ud. Så hvis man lader det stå længere, så tror jeg måske godt, man kunne lave en pænere slice. Og nu, what the god. Så nu vil jeg lige få ryddet lidt op, fordi der er ret rodet, som I måske kan se. Og så skal jeg lige have gjort døren færdig, tænker jeg. Ej, okay, Chris. Jeg ved ikke, om I overhovedet kunne se. Jeg har ikke haft den her lynet op, hvad fjenden! Det her kommer til at tage 100 år. Altså alt det klister. Jeg kan lige se det endelige resultat. Jeg endte med lige at få ryddet det sidste op, og så fik jeg plakaterne over på min dør i stedet. Så tænker jeg lige, at jeg vil skrive ned i min lille kogebog. Jeg har sådan en journal-agtig bog, som jeg skriver hver gang, hvis jeg har en eller anden opskrift, som jeg godt kan lide, som jeg godt vil gemme. Så skriver det her ned i, sådan, så jeg ikke bare har det sådan liggende et billede på min telefon, eller sådan et screenshot eller sådan noget. Så jeg tænkte, at jeg selvfølgelig skulle have tiramisu-opskriften ned i den her bog, fordi den var fucking god. Jeg tror faktisk, at næste gang, der skal der bare dobbelt så meget kaffe. Det snakker mig og min mor nemlig lige om, og det... Altså, man kunne godt sådan lidt smage kaffen, men der var faktisk ikke så meget sådan kaffesmag i. Så jeg tror, at næste gang, så skal der dobbelt kaffe. Og så min morfar faktisk også lige været her og hente den ene tiramisu, fordi jeg lavede jo to, så vi tænkte, at den ene, den kunne min mor og morfar få. Så den har de lige, eller min morfar har lige været og hentet den.